Okay. Argentina? Hvad er det for net så? Okay. Det er 7.000. Okay. Så det er med højdelejer, 2 højdelejer, og det er en stor havsvand. Så skal du have sådan et kamera her. Det er du sgu nødt til. Jeg skal have stejgejsen på, ikke? Men så skal du have det kamera her, det er jo vand til det også. Og jeg har sådan en silikonecover til også, så det er sådan en halv stød til det også. Hvad hedder det? Ja, det er den helt nye model. Ja. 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 Hvad siger du? Så er han det på ja. Jamen, jeg har haft det med ud at surfe og lave en film af min første vending og sådan noget. Også bare for, så går sådan noget sgu i glemmebogen. Og Anitas forældre, de har guldbryllup, der var vi i Tyrkiet. Der optog vi også, hvor vi var bade og sådan noget med. Og optog ungerne i hvad det hedder, i svømmebassinet, og det var fandme sjovt. Hvad? En pære? Når de er kolde? Ej, de kan da falde på igen. For 14 dage siden, da vi med og Jesper ud at spise, så var vi oppe og kigge, så sagde til Hansen, hvad? Skal vi prøve at se nogle gamle crossbilleder? Der er min gamle skrapbog, hvor du sidder på Sugin og vil gøre sporten til sit levebrød, og kæft, det var skægt. Ja, alle mine gamle billeder, så når dem har vi nede og kigge, og alle mine gamle køretrøjer og hjelm og alt sådan noget, hold kæft, det var skægt. Og Jespers knægt Andreas har jo ved at dø af grin af alt det gamle grej. Jamen, han er kommet under vingen af Brian Kjær. De er 4 af sådan nogle billeder der i 13-14 års alderen, som han tager sig af. Det tror jeg, de lærer lidt af. Jesper fortalte, de har været nede i den der hal, der kører. Så har han fortalt dem, hvordan de skulle gøre. Men de kunne ikke. Det kan ikke lade sig gøre, var en, der sagde, nå, hvad bliver jeg så? Han har krosstøj på, så viste han på en cykel, han ikke kendte. Det er sådan, du skal gøre. Okay. Det går, man har lært lidt af at køre prof i 10 år i England. Eller så skulle fanden da også stå i. Så har du vundet de fedeste heat i hele verden på Namur i Belgien på det slot der. Det er fandme fedt. Hva? Ja. Hvad synes du, der sammen med Jelle? Hva? Og begynder at cykle mere sammen med Jelle? Jamen jeg er. Ja. Nej. Jeg cykler sammen med Per og alene. Per og Frank? Franskov, ja. Nej, det er den anden, ja, men han har været der nogle gange. Ja. Men det er sgu svært altid lige at dele, eller lige sige, at ja, det er nu, så kører vi. Jeg har flere med, jeg har flere her. Ja. Og kone og børn, og så kører jeg tidlig fri en dag, eller så kører jeg der, og det ved du. Men så er I nu gå nogle ture, når I skal derop så. Med sæk på.
Ja, de kommer rigtigt. Ja. Men i dag, når vi kommer hjem, så skal vi lige gå. Den går til midten, vi har sådan gået 100 km her. Det er sgu da også godt. Ja, lige fra flyet. Men det er da også noget sjovere, end at sidde på et hotel i Tyrkiet. Ja. Ja. Der er også en oplevelse for satan. Er hatten blæst af, Hans Peter? Okay. Det er sgu heller ikke helt gratis at have den hobby. Hvad koster det? 50 for sådan to? Hold da kæft. Ja. Ja. Ja, og børnevanter, der er bundet sammen. Er det skærp her i brug så? Jo. Ja. Ja. Indtil I skal have pigeren på. Jamen det er især også et træls sted at stå og fryse alt for mig om døren. Jamen du fryser jo alligevel. Men spørgsmålet er, om du har med ned igen. Det er straks, de lige ruller rundt ned i bunden. Ja. Og også, det lugter også lidt af knaller, det ikke? Ah, kan det passe? Flere har de klæder op i det. Au, for helvede. Jeg havde Erik, vi cyklede ind med. Jeg sagde den så, Okay. Jeg kører lige igennem her og filmer. Jeg skal lige ned og filme. Pas på, Kurt, der er fladt lige hernede. Ja. Han behøver ikke at køre mig på den her vej. Det skal han fandme. Nå ja, Jan han skal. Og det er Henrik. Ja, Henrik, ja. Hvor er broen? Hun kører. Hun kører. Hey, Køl! Hey. Nå, Magnus. Rimelig dyr løbehjul, du har der, Magnus. Rimelig dyrt løbehjul. Det er så billigt at skifte dæk en sko. Jeg gør det. Ja, fandme, ja. Det er fandme i ord. Ja, det var sådan, det er også kørt lige ud.
Hør lige efter. Bare kør lige ud heroppe hen. Der skal ikke ned det der snørkelpis der. Hả? Det er jo skubbet, hva'? Det behøver ikke lige. Nu har vi kommet herned i det der sandhul hernede, så skal jeg give jer en hjemmebane for det. Prøv bare at køre efter, nu så kan I er du tørstig, Kurt? Fandt du en pose? Det er ikke til at bruge den sat flaske. Hvad? Det gider jeg kraftedeme ikke. Han kan finde en på sin egen størrelse. Nej, han kunne ikke. Hva? Der er ikke som, der har fået nogle mindre end lort. Mig? Ja. Det er der nogen, der er faldet med siden jul, så. Og kører ham her. Ja, den er helt virkelig. Kør efter. Kom nu!